Altså, men kunne sætte min farm. I dag, der skal vi lave noget mere på farmen, ja. Og i dag, der havde jeg tænkt mig faktisk at have hentet alle frøene, som jeg har samlet over fra den anden, til, over fra fabrikken, det var jeg hentet herhen. Så det havde jeg tænkt mig, at vi skulle lave en køkkenhave af en form. I kan jo lige gå hen og tage og kigge på, hvad jeg har lavet her imens. Jeg har, som I så, så havde jeg lavet den her for lille. Jeg havde lavet den 3 her og 3 her i stedet for 4, som I kan se, nu har jeg gjort den max. Og jeg har også plantet nogle frø, som I kan se. Så jeg har, lad os lige starte herop, der har vi alle basic frøene. Så vi har ildfrø, jordfrø, luftfrø og vandfrø. Og så har vi tinfrø, kobberfrø, obsidianfrø, redstonefrø og glowstonefrø og jernfrø og farvefrø. Man kan se, det får vi en hel del ting ud af faktisk. Allerede, det har kun lige været på i lidt. Og så har jeg ændret jorden til sådan noget her fertilized dirt. Så jeg tror faktisk ikke, vi behøver det der vand. Så derfor har jeg tænkt mig måske at pumpe det ud derfra. Men det får vi lige se. Men i dag i hvert fald, jeg tror jeg havde tænkt mig at lave en form for farm. Så, eller en form for køkkenhave. Først skal vi ligesom have lavet et sted, hvor vi kan plante tingene. Jeg ved ikke, om jeg vil lave det med hvilken form for slabs, jeg vil lave det med. Finder jeg lige ud af, hvad jeg synes, der ser bedst ud. Om jeg vil lave det med sådan nogle her. Det synes jeg næsten bliver sådan lidt for. Så jeg tror bare, jeg laver det med en god gammeldags ovn. Bare smelter noget sten i dem. Skal vi have noget kul? Og vi skal have noget sten. Jeg tror, jeg har noget sten herinde. Vi lige sætte dem herover, så kan vi tage og kigge på frøene. Og hvad vi skal lave dem, fordi altså, en farm skal jo også gerne lave noget mad. Lige nu gror vi kun. Lige nu har vi kun, på farmen her har vi kun sådan luft, vand, ild. Så har vi kun sådan nogle frø, der giver os alle mulige ressourcer, men vi har ikke nogen frø, der giver os mad. Vi har ikke nogen planter. Udover selvfølgelig de her planter. Og dertil tænker jeg lige, vi kan lige så godt lige gå over og dræbe de farlige, der starter over og tage et kig på derover. Så jeg skal lige have fat i mit sværd. Jeg tror, det ligger her. Hvor i verden ligger mit sværd? Der er nogle pile i hvert fald, og det er mit sværd. Okay, så tager vi fireball. Mit sværd og min bue. De burde ikke være særlig svære at dræbe. Så lige med render det sådan set op, så jeg kan se, hvor han er. Short. Fik den. Lad os se her, om der er flere heroppe. Jeg ved ikke, det ser ud som om her er en til. Jeg kan ikke lige se, hvor den. Nej, den døde vist. Så der var ikke mere end sådan en lille hus her. Hvad har vi så herinde? En farlander, du vil give mig en iron pickaxe, og du vil give mig en noget jern. Det er faktisk en okay trade. Har jeg en golden lasso på mig? Nej. Nå, lige meget. Vi kan bare lukke jeres dør. Og så skal vi lige sætte en blok for, så vi sørger for, at I ikke kommer ud. Sådan der. Så er farlanderne i hvert fald klaret. Og jeg ved ikke, I har måske undret jer over, hvorfor. Eller det ved jeg ikke. Det er i hvert fald fra den anden side, hvorfor jeg ikke sover, inden det kommer. Hvorfor jeg ikke sover i. Eller hvorfor jeg smadrer sengen, hver gang jeg har sovet i den. Det er fordi, at nu er mig og Kenneth begyndt på Witchery. Og så kan man lave de her dukker, som I så, jeg lavede her i den anden serie. Og de her dukker, dem kan man forhekse hinanden med, eller sådan. Og man kan tage. Man kan tage hinandens DNA eller blod, eller hvad man skal kalde det form for. Så man kan tage det, det kan man tage fra hinanden. Det kan man tage fra hinandens senge. Det gør jeg også med Kenneth, fik hans ting derfra. Så når jeg har en voodoo-duk med Kenneth, som jeg så kan gøre nogle forskellige ting med. Så kan jeg lige sætte min render distance ned igen. Og så laver vi nogle slabs her. Thank you.
der har vi så alle vores planter plantet indtil videre. Vi har sådan herover, vi har dem fra alfabetisk rækkefølge op hele vejen hen til hertil. Og så har vi så lidt hvede og noget gulerod og kartoffel. Jeg tænker, at vi også lige skal se herinde, hvad jeg egentlig har herinde indtil videre. 23 redstone, det kan jeg så lave 12 redstone af. Det er meget godt på sådan en halv time eller sådan noget at få 12 redstone. Fire essence, tin, cover. Jeg tror nemlig snart, vi bliver nødt til at give fabrikken ting, så. Ja. Yeah. Så kan vi jo også lave et eller andet, så kan det være, at vi kan få nogle ting tilbage. Jeg har også lånt en del ting fra fabrikken jo, så. Kan det være, at vi kan sende sådan noget, jeg ved ikke. Så kan man sende, så kan vi sætte sådan et system op, sådan at. Så sætter vi en det, der hedder en tesseract, og så sender jeg for eksempel, så sender jeg måske planter tilbage, eller jeg sender sådan, jeg sender halvdelen af alle mine ores, eller måske 3/4 af alle mine ores tilbage til fabrikken. Og der undskyld for det. Så kan vi sende 3/4 tilbage til fabrikken eller sådan noget, og så kan vi så bruge resten på vores eget forbrug. Så kan det være, at vi kan få et eller andet fra fabrikken, for eksempel måske strøm eller sådan noget. Så kan vi få sendt strøm fra fabrikken, så vi ikke behøver at sætte strøm et eller andet op her, eller sådan en stil. Men i hvert fald, lad os se, hvad skal vi lave nu? Kan vi skal kigge på lidt mad. Eller måske skal vi plante nogle træer, jeg ved ikke, om vi skal plante nogle af de her træer. Jeg har ikke alle træerne nu, så jeg synes ikke, det giver så meget mening. Hvad har vi egentlig? Okay, lad os se her, hvad vi kan lave. Så vi ikke behøver at gå og spise brød længere. Food. Okay. Så vi kan lave. Men vi skal nok lige lave et sted, hvor vi har et form for køkken, så vi skal lige lave alle de her. Skal vi bruge noget jern og nogle sticks til det, så vi ved. Og sten til en af dem, så der er vist en. Sådan her. Så skal jeg også lægge det her herind. Og den der. Det er vist den første, det der. Sådan en her. Og så skal vi bruge en kiste. Der har jeg træet. Jeg glemmer hele tiden, hvor det er henne. Kiste. Og lidt mere træ. Jeg ved, når jeg har det her træ. Sådan her. Og så sådan her. Og så har vi også counter. Og jeg ved ikke, skal jeg sætte det udenfor, så jeg har sådan et udekøkken. Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg sætter det herinde ved siden af ovnene. Sætter jeg det her ned. Man kan smadre det med det samme, jeg blev lidt overrasket. Sætter vi en crafting table her i den ene side, og et crafting station her i den anden side. Og det smarte ved den her, det er, at man kan åbne her, og så har man plads, så kan man sætte en masse forskellige ting ind her. Det er der, hvor jeg plejer at sætte madvarer ind. Og så kan man åbne her ovenpå, og så kan man så sætte sådan nogle her ting ind, for eksempel. Sådan her. Man kan se, så har vi så alle tingene. Og så skal vi så lige finde ud af, hvad vi vil lave. Jeg tror, vi starter med at lave en sandwich. Så er det så et spørgsmål om, hvilken sandwich vi skal have. Det kan også være, at jeg skal lave sådan en leafy chicken sandwich. Jeg tror ikke, jeg har noget af det. Lad os bare lave en raspberry jelly sandwich. Så skal vi bruge peanut butter. Okay, så laver vi en anden. Jeg kan ikke lide peanut butter. Man skal bruge peanut butter til dem alle sammen. Okay, lad os søge food. Lad os se, hvad skal vi så have? Food. Food, food, food. Hvad er det her? Bubble water, hvordan laver man det? Man kan lave soda. Cola, soda. BLT. Nice. Vi skal også have nogle dyr. Jeg ved ikke, kan man lave. Kan man lave. Svinekød. Nej, det kan man ikke. Okay, så lad os bare lave noget uden. Lad os bare tage en sandwich, se hvordan man laver sådan en. French toast, hvad har vi her? Ground cinnamon toast. Et æg. Jeg tror faktisk ikke, jeg har nogen æg. Okay, så lad os bare gå over til sandwich. Orange. Eller appelsin gelé sandwich. Okay, vi skal bruge brød, spækbræt. Orange gelé, skal vi bruge orange, sukker, juicer, saucepanden.
sådan der, så har jeg lige fået alle tingene til at lave et sandwich, og nu skal vi så lave den her. Så først starter vi med, at vi skal bruge saucepanden, vi skal bruge juiceren, tror jeg, og vi skal bruge mixeren, jeg er ikke sikker. Vi skal også bruge spækbrættet, så det kan jeg også lige tage. Spækbrættet, sådan der. Vi starter med, at jeg skal lave peanut butter. Jeg laver vi lige to af. Vi skal se, hvor mange jeg kan lave de andre. Se, jeg fik en masse forskellige ting. Jeg var også lige nødt til at gro en appelsin, fordi et appelsintræ, fordi jeg havde ikke nogen appelsiner. Så jeg skal også have plantet træerne hurtigst muligt, så jeg kan juicer. Og hvad var det, så jeg skulle komme sammen med den? Men jeg skulle lave orange gelé sammen med det forløb, det skulle man... Okay, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle lave. Orange gelé. En juicer og en saucepan, okay. Orange gelé, sådan der. Så skal vi så lave orange gelé, peanut butter, brød og et spækbræt. Boom, så har vi vores første jelly sandwich, som man siger her. Peanut butter jelly. Grape, okay. Lad os lige se, om vi kan finde grape herude. Grape burde være ret nem. 5 år senere, jeg tror. Åh, grape er... Er det grape? Det var så ikke grape, det var... Kaffebønner. Hvilket vil sige, at jeg skal noget længere for at finde grape. Nå, vi gider ikke finde greb lige nu. Lad os se. Har vi andre ting? Papaya. Hvad laver man papaya? Nå, papaya selvfølgelig. Ja, okay. Det giver det sig selv. Fersken. Peanut butter jelly. Okay, jeg skal næsten lige finde den der greb. Ting og længe. Ting. Så tjekker vi lige her, hvad nummer greb har herinde. Greb er nummer... 4, 8, 17, 4, 25 eller sådan noget, eller den stil, 25, så 12, 24, 25, 26. Det var kiwi, det var ikke så godt. Men den her, er det ikke, jeg tror det er bam. Nå, det er ikke... Det var rigtigt, det jeg talte til nummer 25. Sådan der greb, så kan vi også lige lave en peanut butter jelly sandwich. Peanut smør og gelé. Hvor har vi noget sukker? Sukker. Jeg tror, jeg har det her. Jeg tror, jeg har det herovre. Sukker der. Eller sugar. Sukkerrør. Sådan der. Jeg tror, vi kan lave den lige herinde faktisk. Og så sætter vi den sammen med... greb sammen med en saucepan og en juicer. Så får vi greb gelé. Og hvad var det så mere, der skulle i? Nå jo, peanut butter. Hvor har vi dig, Hanne? Du står sikkert stadig herovre. Peanut butter og brød, og så har vi to sandwiches, vi kan nyde. Så kan vi lige sætte resten af vores madting ind her, som vi fik her. Kan lige sætte den ind, sådan der, kød, det kan vi holde herover. Og så kan vi sætte vores ting herop ovenpå, tilbage. Skal vi tage den her ind fra os. Sådan der. Så tror jeg faktisk, det er et meget godt tidspunkt at sige tak alle sammen. I dag, der har vi lavet noget mad her på Min Yoshi's Farm, og vi har plantet den her udvidede farm herover. Og ja, så er der så meget at sige tak for alle sammen. Det her var endnu episode af Min Yoshi's Farm. Glem ikke at give en like, hvis du synes, I er noget fedt. Og subscribe, hvis du er ny til kanalen. Det så kan jeg holde jer opdateret på mine videoer. Se den her, folkens. Min Yoshi er ude af forældre. Og det var også.